Hej, jeg hedder Anton. Og hej, jeg hedder Albert. Og det sammen er vi Nord Plego. Ja. Velkommen, drenge. Hvorfor laver I videoer på YouTube? Jamen, vi laver videoer, fordi at vi elsker at lave videoer, og det har vi lavet lige siden 5. klasse. Og det er fedt at få respons på sine videoer og få svar. Og vi vil meget gerne blive skuespillere eller instruktører eller noget, så vi bliver store, så vi kan sådan udleve vores drøm gennem YouTube. Stand-up-komiker. Det kunne være fedt. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at være sådan en professionel operasanger. Sådan to friske fyre som jeg, er I singler? Ja. Altså, jeg vil gerne lige påpege, at jeg er single. Ja. Jeg er også single. Men Albert? Ja. Men hende der, Jasmin der? Nå. Hvor mange år har I så lavet videoer på YouTube? Vi har lavet videoer på YouTube i omkring 2 år. Albert, på YouTube er det 4. 2? Jamen altid, så tror folk, hvis nogen taber der for vildt langsomt subs. Hvad gav jer egentlig lysten til at lave videoer på YouTube? Jeg tror bare, vi altid elskede at filme og stå foran et kamera og... Så det er også dobbelt op fedt, når man får alt det respons, som man gør. Så elsker vi bare at lave sjove ting og... Så altså, vi laver altid mærkelige ting sammen, og så tænkte vi, hvorfor ikke tage et kamera frem og filme det. Så. Ja. Hvad er det for nogle videoer, som I laver? Okay, det må en bred omfang, det der. Altså, vi laver alle mulige slags videoer. Hvad laver I egentlig for nogle videoer? Lad os gå til det lidt mere usøge spørgsmål. Hvad er jeres yndlings-Pokémon? Ditto. Gravidort. Anton, hvad er din yndlingsret? Der er meget. Altså, jeg kan lide rigtig meget. Anton kan lide alt med. Hvad med dig, Albert? Hvad er din yndlingsret? Taco. Det får du meget af derhjemme. Mm. Når I sådan skal have kærester og sådan noget, hvad for nogle piger går I efter? Søde piger. Piger, der ikke skriver for meget til en, men som der altid lige kan hjælpe en op, når man er ked af det, eller... Altså nogle blonde, nej, brunetter, som der har en... God figur. Jeg kan godt lide piger med kulør. Hvis I nu skulle være en pizza, hvilken pizza vil I så gerne være? Sæt din pizza. Salatpizza. Meget gongsola. Meget salat. Så dreng, nu har I altså 10 sekunder hver til at tegne hinanden. Og Anton, dine 10 sekunder, de starter nu. Og der er slut ikke din tid. Ej, det ligner en blomst. Du mener simpelthen, det er sådan, Albert han ser ud? Altså, jeg har sådan fremhævet de vigtigste ting. Nu er det altså blevet din tur, Albert, og din tid, den starter nu. Og der er slut din tid. Tusind tak, fordi I så med. I kan lige subscribe til Oscar. Det er vigtigt. Det er en god ting. Og husk, at der også er link til os nede i beskrivelsen. Hvis I bliver lidt interesseret. Så må I meget godt lige tjekke os, fordi vi er swag. Tak, fordi I kom, drenge.